den er også til den her. Er den spændstig? Du må ikke være for hård ved den, Berthe. Ej, det skal bare krose ordentligt, så jeg ikke taber den. Jamen, du må ikke... Jamen, jeg krogede den ikke ordentligt, spolen var på. Bremsen var løs. Er det en 5 kilos? Det er sygt, den tager på min stang hver gang. Ja. Det er fordi, jeg tror, det er den, der er længst ind mod klappen. Skal jeg tage cigaretten? Ja. Og jeg fik krampe i fingeren. Det er ikke så stort. Den var ikke så stor, var den? Den er okay, ikke? Hvor var det flot sådan, som den læser der. Fint, ja. Ja, det er dejligt. Den er faktisk ret lille. Den er sød. En sød lille baby. Endelig fik du en gedebærte. Ja. Det var dejligt.